Hvad så der? Mikkel Big Gaming her, og nu skal vi spille Minecraft. Ja, kort intro ting. Jeg har været lidt i gang. Det må I sgu undskylde. Så skulle lige, vi skal sove. Så. Er der ikke måske nogle monstre, vi kan nakke eller noget? Er det fordi det er ved at blive morgen? Der er også stadig lidt tid til. Og jeg tror det er dumt at hoppe ned. Ja, det er det sikkert. Men lad os da lige komme videre. Ja, som sagt, så har jeg været lidt mere i gang. Og ja. Jeg kan lægge et link nede i beskrivelsen til en af mine venners kanal, som også er begyndt. Jeg lærte ham lige at bruge Bandicam. Sådan. Så jeg kan nok godt lægge et link til ham i beskrivelsen. Så ja. Godt. Yes. Godt. Hvor mange har jeg mere? Jeg tror jeg har lidt nede i kisten, jeg ved det ikke. Jeg håber jeg skulle. Men det her det er i hvert fald episode 5 af min Minecraft Let's Play. For helvede, Mikkel. Det skulle da så dumt, det der. Og nu er det ved at blive morgen. Der er ingen monster. Ja. Og jeg lægger også måske et link i episode 6 til bare om lidt episoder. I weekenden, altså på lørdag, så lægger jeg sikkert et link til min vens kanal. En anden ven. I den her video, der lægger jeg et link til ham der Nikolaj. Og på lørdags lægger jeg et link til min bedste ven Timotej. Ja, han har også en kanal, han hedder et eller andet med teknik. Jeg kan sgu ikke huske nogen navn. Men jeg sender det et link. Men jeg håber altså stadig bliver på min kanal. Fordi, altså, Nikolaj han prøver bare at se om han kan få flere subscribers end mig. Selvom det var mig der lærte ham Bandicam at kende. Men han vil bare se om han kan få flere subscribers end mig. Så det vil jeg gerne kæmpe lidt med i. Så vi har også prøvet at spille sammen i den her. Men det kunne vi sgu ikke helt. Og det var jo ikke så godt. Fordi han vil jo rigtig gerne være med. Og sådan, ja. I må gerne skrive, hvis jeg skal have nogen med i nogle videoer. Fordi det vil jeg godt prøve. Hvis det var. Nej, nu skal den ned. Ja, jeg kan sgu da bare gå op på bjerget der. Det kan jeg da godt. Tap. Godt, tap. Ja, jeg havde det mere. Fix sad. Der er stadig mange få. Fuck lag. Jeg synes jeg begyndte at lagge mindre når jeg optager nu. Og det er jeg sgu glad for. Men jeg er da også ved at vende mig lidt til det, men det er lidt irriterende for jer. Nu skal jeg bare lige huske, hvis jeg får brug for mere, så var det derovre. Jeg tror jeg nu. Jeg er ikke sikker. Jeg har ret sikker, men jeg er ikke helt sikker. Eller er der ikke også nogen her? Men jeg kigger lige her. Yep. Der kører. Det var fedt. Prøv lige. Jeg er tilbage lige om lidt. Jeg er tilbage. Jeg skulle lige lukke ud af en af serveren, fordi jeg laggede. Nå, det hjælper tit. Hej god. Fuck lag, mand. Fuck. Der er også en kylling. Fed. Ej, hvor dejligt.
Hej lille skatter. Hej lille skatter. Haha. Men I må rigtig gerne skrive et eller andet, jeg skal gøre bedre. Fordi jeg vil ikke bare have bare folk, der skriver, fuck, det er dårligt, du ved ikke en skid om Minecraft. Så vil jeg ikke have, hvis I skriver sådan noget, så vil jeg også gerne have, at I skriver, hvad det er, jeg gør forkert. Og hvad det er, jeg er dårlig til. Den går det her. Den vil vi sgu da godt lide. Wow. Pæn korte. Et jern. Det var en meget god korte, jeg fandt der. Nej. Ej, skal vi ikke bare lige oversvømme det her sted? Bum, bum, bum. Og bum. Haha, bitch. Bitch. Chicken. Jeg fandt lige 2 stykker jern egentlig. Dem kan jeg måske bruge til et sværd. Jeg skal, når jeg får en ny computer, så lover jeg, så kommer der ikke læg. Så skal jeg have sådan en rigtig pro-computer. Når jeg har nu, det er sådan en lille bitte klodset, bærbar, pisse lille mand. Men, ja, så der, jeg gider ikke have mere. Nu skal jeg bygge videre på mit hus. Jeg er tilbage, lige når jeg er henne ved mit hus. Og så er jeg tilbage til mit hus. Og nu skal vi snart begynde på et nyt lag, kan jeg se. Men ja. I må rigtig gerne skrive, hvad det er, jeg gør forkert. Jeg tror, vi tager den nemme vej ned. I stedet for at blive skadet. Nej. Haha. Nu er jeg også med. Nej. Der ligger mit jern i. Og der ligger mit bøf i. Nu skal jeg lige ud og klippe lidt for. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har nok uld og sådan noget. Jeg har også 2 senge, men jeg kunne godt lige have lidt ekstra måske. Hej lille får. Hej. Tak. Jeg skal godt nok også have mere bøf. Det må det sige. Der er også et får der og der. Der er der et, for eksempel. Bum. Der fik vi 3. Fik vi kun 1 fra det andet der. Fuck. Den har ikke spist noget. Her er alle hovedet hen næsten. Tak. Tak for ingenting. Jeg fik 1. Tak. 1. Fanden. Ville du der ind? Du var sød. Ja, du var sød. Ups. Jeg vil gøre sådan der, så kommer jeg til at trykke på venstre klik. Oh my god. Jeg skal lige ind her. Jeg synes sgu det bliver pænt. Jeg tror det bliver pænt, ja. Nej, jeg synes ikke endnu. Men jeg tror sgu lidt det bliver pænt. Jeg tror sgu lige at jeg tager et jernsværd. Godt. Det er lidt pænere. Det er bare lige et ekstra sværd. For en sikkerheds skyld. Og vi skal have en større kiste. Et æble. Jeg tror sgu lige at lave en dobbelt kiste. Der er der vist lidt mere plads. Selvfølgelig er det. Ikke med. Bum. Sådan. Og det var bedre. Det var meget bedre. Jeg tror sgu lige at tage en kylling. Den her hummer. Okay. Så lægger jeg den her i. Godt. Så er vi næsten klar. Og kylling. Godt. Så vi lægger vores kylling deri. Så tager vi bøffen med op. Og vi skal stoppe. Altså også. Men ja, der er ikke andet at sige end tak fordi I så med. Og hej hej.